Cykler Niels i skole? Det tror jeg nu ikke. Ej, jeg har længe haft ham mistænkt for at tage den med i toget. Jeg tror faktisk ikke, han kan finde ud af at cykle. Skal vi lade. Han tager cykel med i toget. Hver gang. Ja, altså han har jo cyklet med, det ser vi jo. Men om han tager toget til Espergærde, og så cykler derfra. Hvordan er forholdet mellem Carlos og Christina? Det er jo svært at udtale sig om, ikke? Men altså, jeg kender det der med, at man kommer ind i et lokale, og så er det ligesom om, der er ligesom sådan 2 magneter. Så, altså, jeg ved det jo ikke. Altså, er magneter positive eller negative, selvom de vender den samme vej? Ja, Lombo og Carlos. De hader hinanden. Vi snakker ikke sammen. Om de er uvenner? Hele tiden. Altså, skulle se dem på lærerværelset. Det handler om, basalt set, at Lomborg, hun foretrækker sin brød uden kerner. Så han blev så sur på hende, og det kan Carlos ikke tolerere simpelthen. Så bare på grund af brød. Carlos, hvordan har du det med kernefrit rugbrød? Jeg holder af rugbrød med kerner. Så. Hvordan er forholdet mellem dig og Christina? Hun foretrækker kernefrit. Christina, hvad synes du om Carlos? Jeg synes, han er en gennemført ubehagelig person. Jamen altså, en skamplet på menneskehedens historie. Altså, virkelig. Hvordan er hygiejnen på lærerværelset? Er virkelig ikke særlig rar. Det er beskidt. Det er en dårlig smiley. jeg er bange for slanger, det må jeg sige. Sådan lettere fremherskende bakterieflora. Altså, der har været rotter derinde. Jeg lige var deroppe, der lugter faktisk også temmelig grimt. Det vildeste, du har prøvet på en skoletur? Ej, det bliver for personligt. Jamen en gang for lang tid siden, der var vi på en skiferie, men efter nogle totalt vilde ture i byen, så skete der jo det, at alle eleverne, de brækkede ben og brækkede haleben. Så vi løb lige ind i en fælde, og det var simpelthen, der var ingen hjælp at hente nogen steder. Laplandstur, hvor det faktisk lykkedes mig 12 dage i vildmarken og tælle til det forkerte antal elever. Det vildeste, jeg har gjort på sådan en tur, det er, at vi lavede nøgenbadning. Også lærer. Både herrerne og kvinderne var med i sådan en slags nøgenbadning. Det var rigtig sjovt. Var du med til at nøgenbade? Ja. Hvad drikker I til lærermøderne? Ja, men vi drikker tit et glas vin. Det er meget hyggeligt, lærermøderne, så vi snakker ikke så meget. Hygger os bare. Et skvæt vodka. Mangt og meget. Altså, vi lægger som regel ud med en flaske rødvin eller rosé. Hvad drikker vi ikke til lærermøderne, tror jeg? Ja. Og energy drinks. Så kører vi over til de tunge flasker, ikke? Altså vodka, whisky. Så slår jeg selvfølgelig af med en bane eller to, ikke? Ecstasy og kokain og... Og det er hver torsdag. Så er det sjovt at køre hjem. Er du påvirket lige nu? Coke? Ja. Strejfes. Nej. Det er det eneste grund til, at jeg kommer til. Vi er nødt til at have alkohol for at kunne holde hinanden ud i så lang tid. Ellers fungerer det jo ikke. Altså, det er gået godt siden, indtil videre, så nej, det synes jeg ikke. Dynamisk, udfordrende og... Han er usædvanligt usympatisk, det må jeg nok sige. Jeg kan ikke rigtig lide ham. Altså, der er jo noget af det der med lugten, jeg synes, der kan være sådan lidt problematisk en gang imellem. Han er nok en af dem, jeg synes, der er mest usympatisk i verden. Nej, ham kan jeg ikke lide. Virkelig ikke. Hade, det bliver for stærkt et ord for mig. Jeg bryder mig ikke om ham. Store, hvad kan man sige, indflydelse på hele historien i den negative retning, kan man sige. Ikke? Og jeg synes, had er et stærkt ord, men altså... Terrorist og alt muligt grimt, ondsindet. Ja, så der er mange rigtig grimme ting at sige om ham. Hvad er det værste, du har gjort mod Anders? Det værste, jeg gjorde mod Anders, det var nok at give ham bogen Gymnasiepædagogik. Jeg har ikke skudt nogen, men... Jeg kunne godt finde på at hælde hans kaffe ud, for eksempel, når han lige har lavet den, og hvis den står med ryggen til. Se, det var jo nok det der med, jeg havde vådfiltet,
Og så bagefter, så sejler klasseværelset jo fuldstændig. Og der var der sådan nogle platter af sådan noget meget slimet uld. Prøvede at hæfte lidt på bagsiden. Han har den der særlige trøje på, ikke? Der er nissevenner på lærerværelset, men Anders må ikke være med. Jamen, Anders han er jo en stor nisse, så han vil sikkert være med. Jeg er der, fordi Anders driller bare hele året allerede, så han skal jo ikke være med. Han er også fra Nordjylland, ikke? Så behøver jeg at sige mere. Nej, men hvem gider ellers så Anders med? Vi synes ikke rigtigt, at det, altså nej. Så kommer der en lille smule ked af det, men det er mest bare, fordi jeg ved, at nogle af de gaver, de giver til hinanden, det kan både være alkohol og stoffer og sådan noget, så det er ret ærgerligt, at jeg ikke kan være med i det der. Jeg vil gerne være høj, tænker jeg. Anders, hvordan var din første arbejdsdag? Den var hård. Jeg kom ind i en klasse, hvor hvad skal jeg sige, de kastede alle sammen med ting efter mig og sådan noget. Det var ret hårdt, og jeg kan huske, Jacob han sagde til mig, du kommer aldrig nogensinde til at passe ind her. Det var ret hårdt lige til at starte med. Det var jo, vi var så mange lærere, så det blev sådan en helt orgie nede ved vandet. Så